Hvad sker der med vores bilkørsel, når vi drikker? Promillekørsel koster ca. 4.000 kr. I bøde, en betinget frakendelse af kørekortet med ny teori og køreprøve samt et alkoholkursus. Fire medlemmer af Business Danmark stillede frivilligt op som forsøgspersoner i vores alkotest på FDM Sjællandsringen syd for Roskilde. Generte, nervøst hurtigsnakkende ved den uvante situation, mødte Susanne, Ajo, Carsten og Gert, der alle er rutinerede bilister, til en uvidenskabelig test. De fire medlemmer stillede deres krop og en fredag til rådighed for eksperimentet, som foregik i Sjællandsringens biler. Først kørte de en referenceomgang i ædru tilstand. Forhindringerne bestod af en slalombane, en bremseundvige manøvre på glatbane og en reaktionsøvelse, hvorpå testpersonen skulle reagere ved at bremse. Under alle gennemkørsler sad en anden af hverdagens eksperter, chefinstruktør på FDM Sjællandsringen, Bent Grue, i passagersædet og sørgede for, at testen foregik på sikker vis. Efter referencegennemkørselen spiste testpersonerne frokost og indtog hver, hvad der svarer til ca. 2 genstande. Herefter ventede de et kvarter, inden de gennemførte en alkotest, som viste, at de alle, trods deres indtag af 2-2,5 genstand, havde en promille under de tilladte 0,5. Ved gennemkørselen af den samme forhindringsbane var reaktionslængden nu længere. Efterfølgende fik de alle drinks med 10 cl vodka, og den følgende alkotest viste, at efter 4,5-5 genstande ville kun 2 testkører kunne dømmes for promillekørsel. Bent Grue udtaler i den forbindelse. Alligevel så testkørerne kun den forankørende bils baglygter og havde ikke reageret, hvis et nøgen menneske var rendt over vejen. Bent Grue konkluderer. Vi var overrasket over, at promillen ikke var højere, selvom der blev drukket så meget alkohol. Læren må være, at vi siger fra, når vi drikker, og lader promillen være sekundær. Man kan spørge sig selv, om promillegrænsen er for høj i forhold til, hvornår folk er synligt beruset.